Så prøv at lave musikvideo nu. Syng. I miss you, I miss you. Ej, lad nu. La. Det er mig, der synger det. Altså, Peter han får sig, vi skulle ned og lege sådan nogle Mexico-kostymer. Skulle bare til hjem med Peter. Og så skulle vi op til nu, hvor vi bare løb rundt ud på gaden. Bare så det kom løven forbi hinanden. Bare sådan. Ja, hvis I bare starter med at kysse, så... Se hvor det fører hen. Ja. Hvad jeg logget ind her på YouTube? Skal vi uploade noget? Det er ikke nemt at uploade den til Allan. Allan! Hej Allan Jungs! Lille. Ej, vi sætter den her. Så ser vi hvad der sker i løbet af aftenen. As big car drove away, I realized having 3 soulmates already nailed down made it a lot easier to late night skies to have fun with. Vi skal have en dag i vores liv. Det er Allan. Jeg skal lige se, hvad Mr. P laver. Sådan der. Og jeg sidder også. Sådan også, det er jeg gør. Så fik Carrie da lidt fødselsdag. Prøv lige at sige et eller andet. Hej Allan. Allan han har ikke fødselsdag. Prøv at sige noget sjovt, Mikkel. Mikkel, prøv at sige noget sjovt. Ja, først fødselsdag i oktober. Ja. Skal jeg lige vise ham. Og se det Patte, der sidder der. Han sidder lige med $50. Jeg har lige noget, han også skal se. Jeg skal lige se, hvad Pernille Tante hedder. Desiree. Desiree Laursen. Godt navn. Se. Hej. Du smider den med det samme. Nej, det kan blive meget længere. Sig hej til Patte. 2 sekunder. Hold, Mikkel, kan du holde den? Ja, det skal jeg nok.